Hej. I denne video vil vi gennemgå funktionen videnstest på Nordnet.dk. Vi bliver bedt om at gennemgå en videnstest, hvis vi eksempelvis ønsker at handle et komplekst produkt som en warrant eller et andet produkt med en indbygget gearing. For at finde videnstesten klikker vi på Mine sider og vælger her Min profil og indstillinger. Herude i venstre side klikker vi så på videnstest. Her får vi et overblik over de forskellige tests, vi har mulighed for at gennemgå. Det er vigtigt, at man er opmærksom på, hvad man åbner for handel for, når man gennemfører de her tests. Hvis man er i tvivl om, hvad testene dækker over, så kan man klikke på Lær mere og på den måde få yderligere information. Har vi fundet den rette test, så klikker vi blot på Bliv kvalificeret, og så starter testen. Her bliver vi så stillet en række spørgsmål, der skal afgøre, om vi er egnet til at handle den her type af produkter. Hvis vi er i tvivl om, hvad svaret er, så kan vi klikke på Lær mere hernede, og derved få en gennemgang af produktet.